It's a good kitty. It's raining. Yeah. All right. Yeah. Bad goat.
Lasse, kender du nogen, der gerne vil have nogle legoer? Nej, det gør jeg ikke. Kender nogen, der har en slange? Nej, det... Det er jo der, de ender ellers. Ja, hun må godt få lidt, men det er også lidt. Og hun var ikke engang til sig. Hun stod bare sådan, hvis halvdelen, så var hun bare sådan, der er gammel græs. Ja. Hjertene var også sådan. Nej, så hun har fået. Vi skal nok få noget, hvis jeg kigger lidt ind. Det plejer jeg at gøre, hvis jeg kommer i morgen. Det plejer jeg også meget mere til, når vi ikke har fået morgen. Det der med degoen, det er fordi, vi har for mange hænder. Ja, det skal jeg nok. Der er nogle køer herude under halvtiden, så der er hæsten for græs. Okay. Er deres nye hus færdigt? Nej, men han er hurtig. Ja, det er. Det er derfor, at jeg er nede. Ja.
Oh yeah, awesome, yeah.